Aske, det har været lidt nogle anderledes uger. Det er, hvordan har det været at træne her på det sidste? Ja, det har været lidt anderledes, i og med at man ikke er i spil til kamp. Men det har stadig været fedt at træne med gutterne, og så kan jeg ligesom bygge på i andre dele af spillet. Og kunne lave lidt ekstra. Så på den måde så har det egentlig været okay. Nu udløber din karantæne efter søndagens kamp mod AGF, og så er der så lige en pause der. Hvordan er det, der lige er den der ekstra pause, til du kan komme ud og spille igen? Jeg håber, jeg bliver udtaget til U21-landsholdet her den 15. Så får jeg i hvert fald et par kampe der, men hvis jeg ikke gør, så er der stadig gode muligheder på at bygge på fysisk og mentalt og lære at have den her proces. Og hvordan skal den her uge så ellers gå, hvis det er, at du så ikke skal med U21-landsholdet? Jamen, så skal jeg træne hårdt og stadig bygge på, som sagt. Og ja, nu er det også spændt fodbold her, ikke? Om en lille sten der. Jeg tænker, om du er begyndt, hvad det omhandler. Jeg vil lade dig udtaget. Det er udtaget for. Tak. Shit, ikke det? Jamen, tillykke. I er jo faktisk begge to udtaget til U21-landsholdet. Det er godt bedt. Hvordan bliver det for jer, som der er vokset op med at spille fodbold, siden I var 5 år, og så skulle diskutere på U21-landsholdet sammen? Jamen, det bliver pisse fedt. Altså, nu tror jeg, nu er det bare nogle træningskampe. Ja. Nu er det næste gang. Men det er jo stort, og så skal vi endda også spille i Odense. En af kampene, så det er super fedt. Hvordan er det så lige, at det er en af kampene, det er i Odense, som du så siger her? Det er da fedt, og så forhåbentlig er der nogle OB-fans på lægterne. Så ja, det er nice. Der kan i hvert fald komme lidt familie og venner ud og kigge. Ja. Perfekt. Tusind tak og tillykke med det. Tak. Fæstigt. Hvad var det?